Hvad skal vi have? Lækker fisk. Bare fisk? Det er altså ikke bare fisk. Du bor i en havnation. Når du spiser fisk, så spiser du Holger Danske og den lille havfru. Det der, det er dronning Margrethe. Bare det er den der med sovs. Slut med søforklaringer. Let fisk på 20 minutter fra Jensens Køkken, så er den gode middag hjem.